det jeg snakker noget om, skal snakke noget om nu, og det vi snakker om, Bente har snakket lidt om, det handler om den kultur, eller den DNA, vi har, når vi er sammen i en gruppe. Hvad er det for nogle dynamikker, der gør, at det kører skævt, og hvad er det, der gør, at det kører godt? Og derfor så er vi, når vi er vågne, så er der, både vågne og kristne, så er der rigtig mange ting. For dem, der er vågne, så er de rigtig meget på hjertet, og de fleste af dem er kæmpe egoister. Altså dem, der er vågne, fordi at nu handler det om mig, og jeg vil være vågen, og jeg vil ikke indordne mig, og du ved, jeg har mine meninger, og vi er vant til kamp, så derfor så er det meget svært at samle en gruppe af vågne mennesker, men det er endnu sværere at samle en gruppe af vågne og kristne mennesker. Og derfor så er der nogle ting, som jeg godt vil sige, selvom det er svært, så kan det faktisk godt lade sig gøre. Jeg har demonstreret det derhjemme i min familie, det kan godt lade sig gøre, at vidt forskellige mennesker kan samles omkring et bord og faktisk gennemføre et måltid. Det kan faktisk godt lade sig gøre. Så inden jeg kommer ind på det, det er ligesom den sjove del, jeg vil lidt ind på, så vil jeg sige, at når der er nogen, der kommer, når du kommer i en gruppe, eller jeg kommer i en gruppe, så kan du have to tilgang. Den ene tilgang, det er, hvad kan jeg få ud af det i aften? Hvor du kommer med din egen personlige, store personlighed, eller du kommer med dit eget mindreværd, eller din egen, det som du snakker om, det du har med i bagagen, som er negativt. Og det kan være, at du kommer med noget, hvor du føler dig såret. Sidste gang, der var der en, der ikke, jeg fik ikke lov til at sige noget sidste gang, eller sidste gang blev jeg trumlet af den person. Og derfor så har du noget med ind i gruppen, hvor du forventer, at den her gang skal jeg, eller den her gang vil jeg trække mig mere tilbage. Eller du ved, hvis du har den der, alle har en dagsorden, inden de kommer, eller et eller andet de vil, eller et eller andet de ikke vil, eller en forventning om, hvad de vil få ud af fællesskabet, eller det her. Der vender Jesus det helt på hovedet. Og egentlig så kommer det ud af det skriftsted, der hedder, giv, så skal det gives jer. Og her, der er det en tagbevægelse. Nu skal jeg, du har hånden ud, enten for at tage, eller for at gøre noget for at slå, eller for at dirigere, eller for at pege fingre, eller for at du har en eller anden dagsorden, du kommer med. Men hvis du kommer med det modsatte, hvor du siger, hvad kan jeg give, så tager du ned i egen lommeren, hvad kan jeg investere ind i Kini, hvad kan jeg investere ind i, og så du på forhånd har forberedt dig på, hvad kan jeg gøre for Peter i dag, så handler det ikke om mig, så handler det om fællesskabet. Fordi det grundlæggende princip i verden, det er, hvad kan jeg få? Hvad kan jeg gøre af karriere? Nu handler det om, at jeg skal have ret. Nu handler det om, at jeg skal, jeg. Det er det kæmpe store ego. Jesus siger, tag dagligt dit kors op og følg mig. At tage sit kors op, det betyder, at det er noget, du sætter til side. Det er noget, du offer. Det er noget, du slagter. Du er nødt til at slagte noget af dig selv, for at kunne være noget for andre mennesker. Grunden til, at man bliver en familie, det er jo ikke bare, at du bliver forelsket, og så, whoopsie, så kommer der børn. Det er egentlig, at ud over den dynamik, der er, at man søger sammen, og det kan man egentlig sige, i en gruppe, så er der en forelskelsesperiode, hvor det er nyt og spændende og nye mennesker. Du ved, wow, hvad kan de her mennesker? Men så når forelskelsestiden er over, så kommer hverdagen i gruppen. Og sådan er det med alle menneskelige samlinger, når man er sammen. Så det nytter ikke noget, at man synes, at hinanden er spændende, og så går man hinanden på nerverne og ødelægger det for hinanden, og så, du ved godt, så opstår der et mønster af, at alting splitter op hele tiden. Så hvis du gerne vil være medvirkende til, at gruppen bliver god, og være med til at give den en god kultur, så skal din indstilling ikke være, jeg kommer med min kæphest, eller jeg kommer med, fordi at sidste gang, og den her gang skal hun ikke få lov til at sige det over mig, og så kommer du med en dagsorden, noget du vil. Så det grundlæggende i, at giv, så skal det gives jer, det betyder, så den dagsorden, du egentlig kom med, at du gerne vil modtage noget, eller du gerne vil statuere et eksempel, eller gerne vil et eller andet, hvis det du vil have, lad os være konkret, hvis du gerne vil høres, så skal du gøre det modsat, siger Jesus, så skal du høre de andre.
det er at gøre det modsatte, så får du det, du giver. Hvis du gerne vil spørge os ind til, det er der mange, der gerne vil, du vil gerne spørge os ind til, så skal du bevidst spørge ind til nogle af de andre. Altså du skal gøre det, du gerne selv ønsker, det skal du give. Og det er en øvelse, hvor du sætter dig selv til side, hvor du egentlig siger, at mit medmenneske, eller dem, jeg er i gruppe med, de er faktisk lige så meget værd, som jeg er. Så det handler ikke bare om mig, det handler også om dem. Hvad kan jeg gøre for dem? Så i stedet for at komme og sige, hvad kan jeg få ud af det? Hvad kan jeg få? Så kommer så sige, hvad kan jeg give? Jesus siger, giv, så skal det gives jer. Så hvis du kommer for at få, så mister du. Hvis du kommer for at gøre noget, så taber du. Hvis du kommer for at investere, hvis du vil give noget til andre mennesker, give noget til gruppen, så vender det hele. Jesus han har det, man kalder for den gyldne regel, hvor han siger, det du gerne vil have, at de andre skal gøre mod dem, mod dig, det skal du gøre mod dem. Det er faktisk det samme princip. Det kalder man den gyldne regel. Det er et kristent princip, som er fuldstændig imod verdens princip. Siger den lige en gang til. Det du gerne vil have, at gruppen skal gøre mod dig, eller nogen i gruppen skal gøre mod dig, det skal du gøre mod dem. Altså giv, så skal det gives jer. Okay. Hjemme ved os, der er vi, jeg er en stor personlighed, Anna er en stor personlighed. Og så når vi får tre børn, så får vi tre store personligheder, der strider i hver sin retning. Så det handler om, når vi skal spise, det har vi øvet og snakket om i mange år, og øvet og øvet og øvet på, og nu synes jeg, at vi er rigtig gode til det. Nu er børnene også blevet mere modne, men det stak helt i en periode, så stak det helt af, hvor det gik helt galt med vores spisetider. Så det, der egentlig handler om, det er, at det er fem forskellige mennesker med fem stærke personligheder, der skal finde ud af at være sammen omkring det samme bord. Og gennemført måltid mad, uden at der er en, der slår en anden, uden der er en, der begynder at hyle og stikker af, eller en, der skælder ud, og fuldstændig, du ved, de andre, det sidder bare som gissel, og ved ikke, om de skal gå, eller blive siddende, eller hvad de skal. Og at vi alle sammen får lige meget at spise, det er også et issue. Så der er der nogle fælles ting, vi har opbygget, fordi der er en fælles forståelse af, at der er ting, vi skal gøre, så det vi arbejder på, det er, at det skal være hyggeligt, når vi er sammen. Fordi at de der konflikter, der opstår, det er jo tit, når vi har været forskellige steder henne, at så når vi mødes, så er ligesom der, så kommer det op til overfladen. Hvad du har oplevet tidligere på dagen, hvad du har med fra skolen, hvad du har med fra arbejdet, hvad mit hoved er fyldt af, og du ved, så lige pludselig, så eksploderer det bare, bang, siger det så bare på bordet. Nogen, der kender det? Der er ingen nogen, der tør overhovedet, ikke? Ja. Og det er egentlig den samme dynamik, vi snakker om, når vi skal have en gruppe, som det er, at bare samle en lille familie på fem, der skal gennemføre et måltid mad sammen. Og der er der nogen, der når vi siger, så er der spise, bang, så står han der, fordi han er sulten. Og så er der andre, de skal have god tid til at forberede sig. Så vi bliver enige om, at et kvarter inden, at maden er færdig, så den, der laver mad, uanset om det er andet eller mig, siger, nu er der kvarter til, vi spiser. Så det er nedtrapning. Så for hver fem minutter siger vi det. Og så når vi siger, værsgo, så kommer de ned og vasker fingre. Vi vasker fingre i vores familie, jeg er gift med sygeplejerske. Så vasker vi fingre og sætter os til bordet. Og så er der ikke nogen, der siger noget, og fordi du så skal man ikke, nu er det det, vi gør. Det er den fælles ting, vi skal gøre. Fordi hvis der er nogen, der har en snak i gang, du ved, så forsinker man, så kan man ikke, du kan ikke komme videre. Du er nødt til at gøre det samme, alle sammen. Og det er så det, vi gør, fordi vi er enige om at gøre det samme. Så vi får ud af, når vi alle sammen gør det, vi skal, altså vasker fingre og kommer ned. Det vil sige, så kan du godt vente på en, at så har vi haft en periode, hvor Esra, han skal på toilettet, lige nøjagtigt. Hvis han, Esra, prøv lige at høre her, vi kan ikke sidde og vente 10 minutter på dig,
fordi du skulle på toilettet. Du fik at vide for et kvarter siden, så var det der, du skulle gå på toilettet. Det er bare et eksempel. Det kan opstå mange ting. Hvor vi er nødt til at gøre det samme og forberede på det samme, der skal ske. Så dem, der har lang forberedelsestid, de er nødt til selv at forberede sig på det, de skal, fordi de vil gerne alle sammen nu og forstår, at vi skal bidrage til, at det bliver en god stemning, og det bliver hyggeligt. Det betyder så, at de konflikter, der kommer op til overfladen nogle gange, og det gør der, der kommer konflikter, så er der forskellige roller, man træder ind i. Jeg har en farrolle, Anna har en morrolle, og vi har alle sammen nogle roller i forhold til hinanden. Det betyder, at der er også spændinger imellem de tre søskende her, fordi der er både drengeroller og pigeroller, og nogle gange så rotter pigerne sig sammen, og nogle gange så rotter drengene sig sammen, og nogle gange så er der spændinger imellem lillebror og den mellemste, eller den mellemste og storesøster, og så videre, så videre. Du kan bare, alle har en rolle. Så hvis man nedtoner sin rolle, og lader være med, at du ved godt, og finder ud af, jamen, hvordan bidrager vi til, at det her det fungerer, så er der nogle ganske simple trick. En ting er, at vi er enige om, at når vi vasker fingre, så begynder vi ikke at hakke på hinanden, eller begynder at gøre et eller andet, så det første vi gør, det er, at vi tager hinanden i hænderne, og så synger vi bordvers. Det kan også være noget andet i din gruppe, man starter med at bede sammen, eller man starter med at lige tage en runde, hvor vi siger et eller andet positivt ind i gruppen. Hvad er det, der kommer ud af din mund? Er det noget positivt, eller noget negativt? Er det for at, du ved, er det negativt eller positivt? Hvad bidrager til den gode stemning? At vi har det hyggeligt? At de andre føler sig godt tilpas? Og der er der nogle rytmer, vi er nødt til at have, der er nødt til at være en kultur, man er enige om. Og jeg er sådan set ligeglad med, hvordan kulturen er, fordi det, at nabofamilien, de har det også hyggeligt, når de spiser, men de gør det anderledes end os. Men de har fundet en kultur og en rytme, hvor alle bidrager. Det er også en velfungerende familie, det vi er blevet. Men det har noget med disciplinen at gøre, hvordan vi mødes. Og en af tingene er så, at, nu går jeg så bare lige kort igennem, at jamen, det, der skal fungere, det handler ikke om mig, nu handler det om, at vi alle sammen skal have noget at spise. Så den, der har, så alle bidrager, så der er, vi har aftalt, at det er sådan noget med, at du rager ikke bare til sig, hvis du er sulten, eller du ved, vi tager to gange. Alle tager to gange, så du dynger ikke tallerkenen op, du tager behersket. Det kan godt ske, at I gør det på en anden måde, men det siger noget, det er et billede på, hvordan man som gruppe arbejder sammen, hvordan man finder ud af, at tingene fungerer godt sammen, og hvordan der er plads til alle. Så er der også noget, der kan, fordi de her spændinger, de vil opstå, og derfor så er vi blevet enige om, at hvis det her, hvis det lige pludselig koger op, hvis den ene rolle koger op i forhold til den anden, og det så udløser en kædereaktion, jamen så skal der være en, der kan sige, nu stopper vi altså. Prøv lige, stop, pause, eller time out på et tidspunkt, der børnene var mindre, det laver vi så den her. Når der er en, der laver den her time out, så skal alle bare lukke munden og stå stille. Freeze, så fryser vi alle sammen. Det kan også være, det er en åndsvær ting at gøre. Men når Anne gjorde det her, eller jeg gjorde det her, eller en af børnene gjorde det her, fordi så, du ved godt, de gik over og gik ind, så skulle alle lige have nogle sekunder, hvor vi tænker os om. Og det kan være, at jeg lige pludselig skal for meget ud, eller du ved, der er en, der fylder for meget. Så hvis du har den fælles forståelse, at det er en gruppeting, at der vil opstå spændinger, men for at undgå, at de spændinger, så handler det ikke om, at nu skal jeg stive min position af som far, eller nu skal jeg som mor være redderrollen, eller være den, der ligesom løser, eller nu tuder den, fordi nu er det følelserne, de kommer bare fuldstændig ud, eller nu går jeg fra bordet, fordi at jeg er sur, eller du ved, alle de der ting, de kan poppe op, så hvis alle bidrager positivt, og er enige om, at fællesprojektet er, at vi skal altså have noget at spise alle sammen, vi skal gennemføre måltid, det er fællesprojektet, og så skal der gerne være en god stemning omkring det. Og der er så mange ting, der kan ødelægge det, og så kan vi tage det ved lære, at der er mange ting, og vi indfører nogle regler, for at vi alle sammen kan få noget at spise, og for at der kan blive den gode stemning. Der er sådan, de her to mål skal opfyldes. Og så er vi blevet rigtig gode til, jamen, Anne har mange følelser,
så hun vil gerne, at vi spørger ind til hinanden, så vi er blevet gode til at spørge, selv jeg er blevet gode til, bedre til, at spørge ind til de andre, hvordan har din dag været i dag, Anne? Eller, hvordan gik det til badminton, Nora? At du ved, at vi åbner op for hinanden og med til at bidrage til den gode stemning, så alle bliver inkluderet. Så alle får noget at spise. Så der er også en gruppe. Alle har brug for at blive hørt. Alle har brug for at blive opmuntret. Alle har brug for at få del i det, som den åndelige mad, som man kan give i et fællesskab. Så derfor så er det vigtigt, at det ikke bare er kaos. At hvis man siger, at nu spiser vi klokken det her, og vi går i gang på den her måde, så skal det ikke være sådan, at der kommer to gruppemedlemmer, der kommer en halv time senere, fordi så er det kaos. Det er det samme til. Det er det samme som, at hvis du starter med at spise, og så er der lige en, der kommer 10 minutter senere. Kan I se, så er der kaos. Den, der kommer 10 minutter senere, skal tænke sig om, der skal godt nok være en god grund til, at du kommer. Fordi hvad er grunden til, at du kommer 10 minutter for sent? Eller der er andre ting. Og der har vi så, det er ligesom blevet familiens mødested, og så er der en tid til, når vi har spist, ikke, vi skal ligesom have første runde, så anden gang, der kan vi gå lidt i dybden med problemstillinger, eller i morgen skal vi huske, eller så kan vi planlægge sammen og gøre forskellige ting. Men der er ingen, der skal spørge mig om noget, før jeg har fået de tre første gafler ind i munden. Du kan se, vi har alle sammen forskellige særheder. Jeg tror, vi skal tage hensyn til hinanden og give plads til hinanden. Ikke lægge låg på hinanden, men give, vær opmærksom på, at vi er en enhed, der skal nå et mål. Og i vores lille familie, så er det altså, at vi skal have noget at spise alle sammen, og vi skal have en god stemning. Og vi skal gennemføre måltiden, uden at det går helt galt. Det var bare det.